velkommen til Dyrs Hi-Fi. I dag så tænkte jeg på, at vi skal kigge lidt nærmere på sådan en fætter her. Og hvad så det for noget, tænker du måske? Jo, det er en equalizer. Og det jeg tænkte at tage op i dag, det var, hvordan forbinder man sådan en her til en forstærker, så man ligesom får den ind i sit stereoanlæg? Og hvordan kan man bruge den på bedst mulig måde? Det er ikke alle, der vil bruge equalizer, men hvis man gerne vil forfine lyden lidt, eller der er et specielt frekvensbånd, man godt vil regulere, jamen så kan det jo være en glimrende idé med sådan en equalizer. Så det skal vi kigge nærmere på i dag, så velkommen til. Så har jeg stillet lidt grej op her. Øverst er det en CD-spiller. Her har vi så equalizeren og nederst en forstærker. Og måden man forbinder den på, det er via tape. Indgangen, som jo sidder på de aller fleste forstærkere. Og der er jo så også en ud- og indgang tape på equalizeren. Så dem forbinder man. Så man tager det ganske enkelt egentlig fra rack på equalizeren og så til play på forstærkeren. Sådan. Og så tager man den fra play på equalizeren. Se lige til at have slukke for apparaterne, når du forbinder dem. Hvis de her to rører hinanden, mens det hele er tændt og sådan noget, så kan man risikere at brænde for eksempel forstærkeren af, og det er jo altså lidt ærgerligt. Eller equalizeren for den sags skyld. Så have alt slukke, når du forbinder det. Altid. God idé. Så er de sådan set forbundet, altså fra equalizerens rack til forstærkerens play, og så fra equalizerens play til forstærkerens rack. Og hvis man så gerne for eksempel vil have en CD-spiller på, så kan man tilslutte den på følgende måde. Det er jo så, at man sætter en ledning ind i CD-spilleren. Og den forbinder man så på en af de indgange, der er på equalizeren. Det kunne for eksempel være, vi kan jo bare tage den her VCR, det spiller jo ikke nogen større rolle. Og der forbinder man den så med play. Sådan. Så vil signalet fra CD'en jo passere equalizeren og så videre ned til forstærkeren. Og på den måde så kan man regulere signalet eller påvirke signalet ned til forstærkeren. Så det er måden at forbinde en equalizer til en forstærker. Ja, så har jeg forbundet equalizeren til en forstærker her. Og man kan jo se, her har jeg selve koblingen ned til forstærkeren. Her har jeg forbundet en CD-spiller. Og herover til sidst har jeg så forbundet en iPad til equalizeren. Og de fleste ved jo godt, at det her med lyden fra en mobiltelefon eller en tablet eller noget andet, det er jo ikke altid lige den allerbedste lyd, man får ud af det. Men man kan jo forfine den gennem sådan en equalizer her. Ja, så er det forbundet her, så lad os prøve at se, hvad det giver for effekt med sådan en equalizer. Jeg sætter lidt musik i gang her. Jeg har noget egenkomponeret musik på min iPad her, så ikke at vi får problemer med Kodagramics. Så jeg sætter det i gang her, og så prøver vi at se, hvad der sker. Okay.
skal jeg lige prøve at tage noget af basen af på frekvensen her, frekvensbåndet her. Og jeg formoder, man kan høre, at det er lidt... Der er ikke meget bas på nu her. Nu rører jeg mig op igen. Ja, det kan man lege meget med det her. Så nu har du set, hvordan man ganske enkelt kan forbinde en equalizer til en forstærker. Havde forstærkeren nu været, nu er det en ganske enkel forstærker, den her. Men er den lidt mere kompliceret, eller lidt mere avanceret, så findes der endnu flere muligheder, når man har forbundet en equalizer til den. Men det må vi tage op i en senere video. Det var så dagens afsnit. Jeg håber, at du har kunne bruge det til noget. Og indtil vi ses igen, så vil jeg ønske dig en rigtig god sommer. Og også en fortsat god weekend. Ha' det rigtig godt, så ses vi snart igen. Hej hej.